Men Sortskæg Mobile fik faktisk 17 point og lagde sig derfor i spidsen af konkurrencen, kan jeg se. Ja, men det var da i hvert fald godt nok, for det var også planen at lægge mig i spidsen. Ja, så det lykkedes. Skal vi videre her med Jonas Wild Willy, den hjemmeprintede robot. Ja, og vi prøver samme rute som sidst og håber på, at stikket til kameraet sidder fast den her gang. Ja, det er rigtigt. USB-stikket røg. Det var det. Det gik løs. Ja. Hvor går det løs? Går det løs der, når den får sin hammerslag, eller? Ja, en eller anden grund kun over ved den der runde plade der, når den kører ned fra den. Du har fanget et stykke golfbold, har du? Det gjorde den også før. Før der fejlede den jo på den anden golfbold, men lad os se, om det ikke går bedre den her gang. Det er samme program, og den bord med kameraet kunne se, hvor bolden er. Så det var lidt underligt, det gik for galt før. Op af slisken går det. Og værsgo. Sådan noget som printer, al elektronikken og sådan noget, er det noget, du har tegnet og designet selv, eller benytter du også, hvad kan man sige, færdige ting? Halvdelen af det er færdig. Den kører på det, der hedder en Raspberry, som er sådan en lille computer, som der også er andre, der kører på. Og så styringen af motoren er et print, jeg selv har lavet. Du har selv lavet det. Hvordan sidder man så og tegner derhjemme, og så, hvad gør man så? Ja, man laver en tegning af, hvordan det skal se ud, og så sender man det til Kina eller USA, eller for den sags skyld også Danmark, og får nogen til at lave det. Og så får man det, og så lader man komponenterne på, og så står der lidt røg op af det, for det man har tegnet forkert, og så gentager man processen. Det lyder godt. Hvor mange gange gentager man processen, før det lykkes? Jeg tror faktisk ikke, det der print, der sidder på den, der gik godt i første forsøg. Okay. Hvor småt laver man så sådan en hjemmelavet print der? Tegner man det helt ned i mikrostørrelse, eller er det lige meget, hvor småt det bliver i virkeligheden? Størrelsen er sådan set ligegyldig. Jeg har lavet det samme størrelse som Raspberry'en, det vil sige kreditkortstørrelse. Hvad ligger der så på den del af printet, den del af computeren, kan man sige, du selv har lavet? Hvad er det for nogle funktioner, der ligger der? Jamen, det er det, som styrer motorerne og måler, hvor langt de har kørt. Og så er det faktisk også det, som styrer hele sekvensen, den kører igennem på banen. 3 point til dig. Ja, det gik godt den her gang også, af en eller anden grund. Ja, det var 2 ud af 3 gange, var det sådan? Ja, så må det fejle næste gang. Så er der øksen. Sådan som statistik jo virker. Ja. Og den lader lige være tippe forover der, hva'? Ja, men den stopper meget hårdt, og så vipper den lidt. Ved du, hvor meget den vejer, den her? Nu, når den kører op på pladen her, det kan den faktisk ikke, så den har et lille ben nede under. Så nu skubber den med benene ned under. Den har 2 små fødder. Ellers så var hjulene ikke store nok, så den kunne komme op. Den er så nu, så. Er der sådan, har du været nede over at lave den så lille og så fix, eller hvad? Det er meget rart at have en lille robot, når man skal have den med i rundt den i forhold til en stor tung. Men det har ikke været noget mål i sig selv at lave den lille. Nu må vi se, om stikket blev siddende den her gang. Det er rigtigt, ja. Og det kan du se nu allerede, ikke? Nå. Det kan godt være, det er gået galt også. Der rettede den op på sig selv, eller hvad? Ja, den rettede op mod pladen. Egentlig fordi den skal bruge afstanden fra pladekanten for at kunne køre over til tunnelen. Og når den er kørt ned ad pladen og flytter rundt med sine ben nedunder, så ryster den lidt og hopper, så pladekanten, det er godt fikset. Den lavede en fin, fin bue. Var den bue allerede beregnet helt over fra pladekanten af? Ja, det var den. Så den skal simpelthen bare sidde i skabet. Hvis de der to ting var sat 5 cm anderledes i forhold til hinanden, så ville den ramme forkert. Ja, helt sikkert. Den kan ikke se, hvor tunnelen er, så den håber på, at pladekanten og tunnelen er ens i forhold til hinanden. Og der var flere point. Du høster point her? Ja. Det går, som det skal. Ja, nu har den faktisk efterhånden taget det meste af det, den kan. Se, nu fejlede den. Aha. Den skulle være drejet der? Den skulle være drejet, ja. Lad os se, hvad der sker. Har du bygget noget robusthed ind i den? Noget, hvad kan man sige, noget alternativt program til, hvis den pludselig ikke ved, hvor den er, eller sådan, eller hvis der er ting, der ikke
passer med, hvad det skulle være efter forventningerne. Og synes du, det ser sådan ud? Nej. Nej, men man skal jo være flink at spørge. Jeg tror, vi vælger at stoppe den. Jeg tror. Den er i hvert fald ved at køre hjem, kan jeg se. Ja. Jeg vil hjem til Jonas. Den kalder. Nu finder den en streg. Skal vi lige se, hvad den gør? Den starter forfra, Jonas. Nej, den forfølger kameramanden. Det er det, den gør. den tror, den er ved at køre igennem med den her chikane herovre. Ja, den er tørstig. Den fandt en vandflaske. Tak til Jonas. Hvor meget var det? 17. Som fik 17 point. Og derved nu er på en delt førsteplads sammen med Sortskæg Mobile med team RCE på tredjeplads.